Testperson nummer 1. Du er lige flyttet til en lille landsby i Sønderjylland, som hedder Østerlinde, og du vil gerne begynde i motionscenter. Da du har hørt, at der findes et lokalt motionscenter i byen, men ikke ved yderligere om det, beslutter du dig for at undersøge det på nettet. Åbn en browser og søg på Østerlinde motionscenter på nettet. Find den side, du synes er den rigtige, og klik på den. Ja, så vil jeg have lidt motion her i Østerlinde, så jeg kan lige ind og finde dem på Google. Så skriver jeg lige Østerlinde. Motionscenter. Så klikker jeg lige ind her. Godt. Du ved ikke, hvor motionscenteret har beliggenhed, og derfor vil du finde adressen på motionscenteret. Okay, men så tjekker jeg lige rundt og sige, om jeg kan finde noget. Det står ikke noget om beliggenhed. Nu går jeg lige lidt længere ned og sige, for at se, om jeg kan finde noget. Det står det, der er ingen oplysning omkring det. Det er kun åbningstider. Så du giver op? Nej, ikke endnu, så er der lige den der motionscenter. Det kunne jeg love det inde. Nej, det kan ikke komme. Okay. Ja, nej, så... Nej, jeg giver op. Du vil i første omgang bare afprøve centeret for at se, om det er noget for dig. Derfor vil du gerne vide, hvad prisen er for en enkelt træning. Ja, men det gør jeg så kan vi da lige gå ind over priser og se, hvad det koster. Eller hvad det er. Okay, det står her. Hvad det koster. Det er okay. Det er... Hvad så? Hvad tænker altså? Ja, men det har... Du vil gerne vide, om motionscenteret tilbyder spinning, og søger derfor en mailadresse, som du kan skrive til for at finde ud af dette. Det vil jeg da ikke gøre, men så det skulle der stå deres hjemmeside. Du skal finde en mailadresse. Jeg kan ikke finde en mailadresse, så jeg kan ikke komme videre herfra. Godt. Testen er afsluttet.